Honningtun. Jeg er så sulten. Kan vide, hvor der er noget at spise? Måske heroppe? Nej. Hvad med herover? Der var heller ikke noget. Jeg tror, jeg flyver min vej for at se, om jeg kan finde noget at spise. Der er en bikube, der er sikkert noget sødt honning inde. Der må jeg hellere ind. Skrid på væk! Ud! Honning! Ud! Du skal tage vores honning! Nej, falder ned! Jeg falder ned! Der! Efter ham! Jeg bliver fanget! Jeg hælder ikke på ham, jeg hælder ikke på ham! Jeg bliver fanget! Headshot!